været ude og snakke med Tørfisk. Ja. Og de fortæller os, hvordan man laver kage ude der over Westå. Og for at lave en kage, Westå, så skal man bruge en kage i forvejen. Vi har lært at lave gammel kage til ny kage. Den hed Awardej. Ja, og det var på kringel. Og man skal lave den på kringel. Ja. Vi kunne ikke finde nogen kringler, fordi vi er jo ikke i Vestjylland. Nej. Så vi har prøvet at lave det med en sådan en tærte, vi har købt i Netto. Ja. Og jeg har været inde og købe en i dag. Sådan ser den ud, når den er frisk. Og vi tænker på at lave begge dele, og så skal vi smage det sammen. Brian han købte en for en uge siden. Ja, den har jeg lige her. Og her har hun stået den sidste uge. Og jeg se hende. Det den skal. Den skal simpelthen steges i en masse smør. Og det bliver god. Gider du skære en 3 stykker ud? En 3 stykker, ja tak. Skal vi lige lade kameramanden smage også? Ja, jeg er blevet lidt tør. Jamen Brian, så tager du kagen med over til komfuret og finder en stegepande. Der var jeg en der. Og så tager du en pakke smør. Yes. Altså en klat smør er vel også en pakke, så giv den hele pakken. De sagde rigeligt smør, og for mig at se, jamen, så må det her være rigeligt. Altså, det må vel være det nærmeste mål, der er på rigeligt. Altså, det må være en pakke. Vi har ikke mere, så sådan er det. Yes. Super. Og skal vi så ikke få lidt liv i hende også? Jo. Yes. Det viser ikke gå ind og ordne vægtbalancen imens. Jo. Hej hej. Skål. Skål! Nå Brian, gider du ikke finde sådan den der bøffevender der? Jo, nu skal du bare se. Den ligger altid lige først for. Jeg tror sandelig også, det her det er rigeligt smør. Jeg er ikke sikker. Det er ikke op til kanten endnu. Nej. Ja, den må være lige ved at være der. Jamen er du klar med kage? Ja. Kan du huske, hvor længe det skulle have? Nej. Så er det en uge eller en time? Så det var godt gjort. Det dufter i hvert fald af smør. Det ser lidt specielt ud. Ja, det er også vestjyre. De er trods alt de vestjyre. Ja. Skal vi ikke sætte på de færdige? Tror du det? Skal vi prøve at vente den måske? Ja, godt. Vi skal prøve at vente den ene. Og give den lige lidt på den anden side. Og den er blevet blød igen dernede. Jeg ved du hvad. Skal I vente de andre? Så nej, lad os prøve at lave en af hver. Jamen det her, det er kagen fra Netto, som der ikke er gjort noget ved. Det her, det er kagen fra Netto for en uge siden, som har fået smørstegning på den ene side. Den der har fået på begge sider. Lad os starte med et stykke reference smagning. Så. Ja. Skål. Skål. Ja. Det er i hvert fald kage. Ja. Den er ikke død endnu. Nej. Det her, den har fået smør på den ene side. Skal jeg have et stykke? Det må du gerne. Den er lidt mere sprød i lyden. Jeg er godt nok spændt på det her. Skål. Skål. Hold op. Det er ikke tosset. Faktisk ikke dumt.
smager lidt smør. Ja. Ved du hvad, jeg skal lige prøve det stykke med sukkersnask på. For det var der ikke nemlig ikke på kanten. Har du på den anden side der? Ja. Jeg tror, den er god på kringel. Ja. Det der snask i midten der her, det fungerer ikke af det. Men kringel, det tror jeg, det var godt med. Ja. Jeg ser, om det bliver bedre på begge sider. Der. Skål! Skål. Vi har det der. Det er vesttysk jul. Der. Jeg har den allerede sådan i julen i hovedet. Sådan der er den grønne. Der er grannen. Det er dumt. Der er Martin, prøv lige at tage 2 skridt tilbage. Tak for i år. Og rigtig god og glædelig jul. Vi ses til januar. Vi ses. Skal vi så æde resten? Ja. Mm.